Her har vi et køleskab fra Atlas. Et rigtig fint køleskab i hvidt design. Enkelt design, som passer ind i hvert hjem. Det der er med Atlas, det er, at de har lavet køleskab til det nordiske marked siden 1899. Så der er man i hvert fald sikker på, at de ved, hvad de laver, og de laver noget, der er kvalitet til en rigtig fornuftig pris. Atlas køleskabet her, det har en energiklasse på A+, og det har en kapacitet på 301 liter, så der er god plads i den i forhold til en almindelig familie, hvad de har brug for. Den har et rigtig lavt lydniveau på kun 39 decibel, og ellers af teknik eller funktioner, der har man mulighed for at vende døren, så man kan vende den præcis som man, i forhold til det, man har brug for. Indretningsmæssigt, der har den fem af de her hylder i døren. Den har den store hernede forneden, som typisk vil blive brugt til lidt større flasker eller lignende. Og ellers så har den de to næste, hvor man faktisk kan have en liter mælk i dem begge to, så der er rigtig god udnyttelse af plads her i låget. Og ellers så har den seks glashylder i høj kvalitet. Det der er klart en stor fordel ved glashylderne, det er, at de er nemme at holde rene, lettere at tørre af, noget lettere end hvis det for eksempel var de her riste, som man har haft tidligere. Og ellers så er fordelen også, at skulle der vælte noget på den øverste hylde, så kommer det ikke ned og påvirker alle de andre varer, der må være i ens køleskab. Den er lyst op med noget fint varmt LED-lys, som giver et rigtig godt overblik ned gennem hele skabet. Nederst inden der er der to skuffer. En stor skuffe og også en fin størrelse skuffe. Det er beregnet til grøntsager og til kartofler og hvad man ellers måtte have. Den nederste hylde den lukker fint ting ned til dem, sådan så at man kan sige, at det er, nærmer sig en nul zone. Det betyder, at når man åbner og lukker skabet, så bliver temperaturen i de her skuffer, de bliver ikke påvirket af, at der kommer noget varme ind i skabet. Den holder en meget jævn temperatur hernede i de to mindste skuffer. Så altså et rigtig fornuftigt skab fra Atlas med en god kapacitet på over 300 liter, rigtig lavt lydniveau, rigtig fin, fleksibel indretning, og hvor man har udnyttet pladsen rigtig godt i den. Og igen, Atlas har lavet køleskabet siden 1899, så man ved, at det de leverer, det er af rigtig fin kvalitet. Super designmæssigt, som passer ind i hvert hjem.